Fine, gutter. Godt, kom med dig. Udmærket. Fine pausning på det. Og lad os gå! Thank you.
In contact, please. Was sie gut? Komm, Sinek, komm, Sinek! Skifte! Elias og David. Dag, venstre. Tempo i det her nede, Simi og Sigurd. Ja, godt nu. Yes, godt rum nu. Støtte mulighed. Kom, Boa. Ind til bund. Ind til bund. Fint, Asger. Fint, Asger. Og Nora, der må du gerne kalde på den, så der skød du med. Tak.
Stop dig selv nu, det kan jeg simpelthen ikke holde ud. Ikke? For en kæmpe